Meget fint. Det næste, der skal ske, det er, at I skal ind på Google, og så skal I kobles til den fælles platform, så I åbner jeres browser igen. Og det er så herinde, I skal bruge den Google-konto, Google Mail-konto, som I oprettede tidligere. Så I går her på hjørnet og trykker login. Og her vil den Google Mail-konto, som jeg oprettede tidligere, fremkomme. Så hvis jeg logger ind på den her, og så trykker jeg mit kodeord og logge ind, så kommer jeg ind på Googles side, men nu er jeg inde via min bruger. Og det kan jeg se ved, at der står Karina heroppe i hjørnet. Hvis jeg så trykker på den her side, så kommer jeg ind på den her fælles platform, det der hedder Google+. Og det minder på mange måder om en Facebook-side, men det er lidt et andet forum. Det kan være, når I logger ind her første gang, at I ligesom skal igennem nogle dele, hvor I kan tilføje nogle af dem, I kender og sådan nogle ting. Men det må I lige se, når I prøver at logge ind. Ellers så skal I hvert fald bare fortsætte den vejledning, der kommer på skærmen, indtil I når til det her billede. Når I når hertil, så trykker I heroppe i start personer. For det, der skal ske nu, det er, at I skal kobles til Læringscenter Hjørring. Og det gør I ved heroppe i søgefeltet og skrive LC Hjørring HJOERRING gmail.com, og så trykker I enter. Så kommer Sosu Hjørring op, og her der kan I så trykke tilføj. Og OK. Nu er I så venner med den bruger herinde, der hedder Sosu Nord Hjørring. Og det er derfra, at jeg vil sidde og vejlede jer. Så hvis I prøver at trykke på den, så kommer I ind på Sosu Hjørrings side. Og hvis I så scroller nedad her, så kan I sige hej til Sosu. Og hvis I så prøver at trykke hernede, så kommer det frem, at man kan sige hej. Og her der skriver I så, jeg læser i Frederikshavn. Når I så trykker enter her, så vil jeg kunne se det, når jeg åbner op næste gang inde på Sosu Hjørring. Og så kobler jeg jer på en cirkel, der hedder kun Sosu Frederikshavn. Sådan så at jeres klasse eller jeres afdeling i Frederikshavn har et specifikt forum, der tilhører jer. Ja, super.